Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Goodie. Først og fremmest, tillykke. Første kasse i Superligaen. Hvad var det? En dejlig følelse og vigtigt mål. Så jeg er super glad for indsatsen, som holdet viste i dag. Og ja, det er en vigtig sejr for os. Og ja, nu skal vi bare se frem til næste kamp, men jeg er meget tilfreds, og specielt fordi de laver så meget sjov med mig i omklædningsrummet, jeg har ikke scoret for til nu. Så det er jeg meget glad for, at det er slut nu, eller ja, det er over. Og hvorfor er der gået så lang tid? Det skal jeg jo spørge dig om. Ja, det kan jeg faktisk. Jeg har ikke svar på det. Nogle gange så... Ja, kommer målet, nogle gange kommer det ikke. Jeg var tæt på at score nogle gange i sidste år, men det skal det ikke, men det skal det i dag, så jeg, det er det eneste, som jeg skal tænke på nu. Du smiler, men jeg ved også, du er rimelig træt. Hvor hård en kamp var det her? Meget hård, fordi jeg tror, Hobro ved, hvordan eller, deres måde at spille på er meget vanskelig at spille mod, så ja, vi måtte løbe meget, og de lagde meget tryk på os, så det blev lidt meget frem og tilbage, så man måtte løbe meget, men det er jo fodbold, man må løbe i fodbold, men så heldigvis så fik vi tak i bolden nogle gange, og så spillede vi meget godt, når vi fik tak i bolden. Men jeg synes, vi kan være endnu bedre til det, og hvis vi gør det, så ja, kommer det med at blive bra, eller godt. Eller, ja.